fanget i en glasboble i Minecraft. Og hvordan overlever man lige det? Det finder man ud af i den her video. Jeg skal altså prøve at klare basic ting i Minecraft, som at finde diamonds, få armor og klare Ender Dragon. I hørte rigtigt. Vi kommer til at klare Ender Dragon i den her video. Men inden vi lige starter, vil jeg lige sige, at den 1. september, der udkommer jeg altså med en ny sang her på kanalen sammen med Shady. Det er en Minecraft musikvideo. Og det er den bedste sang, som vi har lavet til dato, så det skal I virkelig glæde jer til. Den kommer også på Spotify. Mig og Shady, vi lægger altså musik ud på Spotify. I må meget gerne hoppe ind og høre vores musik på Spotify. Det vil altså også være virkelig, virkelig nice. Det vil jeg simpelthen bare lige sige. Lad os så komme i gang med den her video. Lige nu ind i en glasboks, og vi kan ikke rigtig komme ud af den. Vi skal lige bare prøve at overleve herinde, men okay, jeg løg måske en lille smule. Der er faktisk måder at komme ud af den på, og ikke nok med det, så er der også andre glasbokse, som man altså kan komme over til. Og det ligner faktisk lidt sådan nogle flasker, eller sådan nogle potionflasker, men der er dyr derovre. Okay, vi skal i hvert fald prøve at se, hvor langt vi kan nå i Minecraft ind i den her glasboks her. Og det ser ud til, at der er noget deroppe, men der er noget oppe ved proppen. Det må vi finde ud af. I hvert fald, der er en chest her, den kan vi tage. Det ser ud til, at man skal lave en økse, en pickaxe, og det ved jeg ikke, hvad er, men en ej, fint, der er der simpelthen også. Så lad os lave en pickaxe og en økse og en et eller andet. I don't know. Det ved simpelthen ikke, hvad det er. Kan vi gøre et eller andet? Kan vi... Okay, vi skal starte nok med at fælde et træ med hånden. Det tror jeg lidt, vi skal. Fordi ellers skal vi gerne få et crafting table. Så lad os starte med at gøre det. Lad os gøre sådan der. Lad os lave et crafting table. Og lad os placere det lige der. Okay, så en pickaxe der. Og en økse sådan der. Okay, så nu er vi i hvert fald allerede godt set til at... Jeg tror simpelthen bare, vi lægger det her hen. Jeg ved ikke, hvad kan jeg craft for det her? Okay, fakler. Er det fakler, vi skal lave? Det kan godt være, det er det, fordi vi skal nok ned og mine og sådan noget der. Der er noget mad her, vi kan tage. Eller nogle seeds og noget weed og sådan noget. Det var lige før, jeg trådte på den der. Nej. Okay, vi er heldige. Vi er super heldige, at vi ikke lige fik smadret det der. Men vi skal i hvert fald have fældet alle de her træer, der er, så vi kan replante den. Vi skal ned og mine. Og så skal vi altså prøve at se, om vi kan komme over til nogle af de andre glasbokse. Oh my god, der er en kæmpe glasboks derovre, bare fyldt med vand. Den skal vi altså have udforsket på et tidspunkt. Hov, vent, hvad er det her? Der er noget her på toppen af bakken. Okay, der er en chest i hvert fald. En tom chest. Wow, tusind tak for det. Jamen altså, var jeg bare glad. Men vent lige lidt. Det her, det er jo de blok, som der er for stronghold. Altså der, hvor enderportalen plejer at være. Så hvis vi graver ned her, det kan være, der ligger et stronghold. Jeg er ikke helt sikker. Der er også sne derovre. Okay, det er altså ret fedt. Men ved I hvad, vi starter altså med lige at lige hakke alle de her træer her. Det tror jeg er en ret god idé. Jeg kan høre et skelet. Og det ved jeg ikke, om I også kan høre, men der er et skelet et eller andet sted under jorden. Vent. Vi prøver lige at grave her. Det kan være, der er en... Altså, der burde være en grotte lige herunder. Jeg kan seriøst høre det. Kan I ikke også høre det? Er det kun mig, der kan høre det? Det kan ikke være rigtigt, det her. Er det ovenpå? Er det nedenunder? Jeg ved ikke, hvor det er henne. Det er lidt nøjere, det her. Ved I hvad? Det kan kun være nedenunder. Så ved I hvad? Nu miner vi det her. Så miner vi den her. Og så... Den er faktisk lidt til højre. Wow, det er bare glas, ikke? Jo, det er glas. Okay, det havde ikke været så fedt at ryge over kanten der. Det havde det virkelig ikke. Altså, jeg kan høre et skelet. Og vi skal altså lige passe på, for vi har ikke armor til det her. Men nu... der er en mine. Okay, vi har fundet mine. Og der er diamonds! Okay, vi nakker skelettet. Og bum! Og der er et skelet. Der er to skeletter, og vi skal ikke lige dø lige nu. Der er ladders. Hvorfor er der ladders? Okay, vent, så man kunne have kommet ned der. Ved I hvad jeg tror? Ved I hvad jeg tror det er? Jeg tror simpelthen, at det er... Ej, ved I hvad? Vi crafter altså lige... Vi gør lige det, at vi crafter, fordi jeg tror simpelthen, det er her, hvor man... Okay, det er altså ret fedt. Der er diamonds og sådan noget. Vi kan bare ikke rigtig få det nu. Vi tager lige noget iron med op, mens vi lige er her. Men jeg tror, at det her sted, hvor ladderen går op, det er der, hvor vi troede strongholdet ville være. Altså lige før. Jeg tror, det er det samme sted. Det må 100% være det. Så hvis vi nu lige starter med lige at sætte alt det her igen, ikke? Og hvis vi så går ind her, og vi lige laver crafting table, og vi så lige tager og laver nogle ladders. Kan vi ikke lige gøre det? Vi har masser af træ, så det er ikke rigtig noget problem. Hvorfor gør jeg sådan der? Sådan der. Bum. Nu har vi noget ladder. Og så, den skal ikke sidde der. Lad os tage den her med op, tænker jeg. Og lad os så lige tjekke, hvor det er, at det går op hen. Det er faktisk ret spændende lige nu, hvor det er, det går sådan op. Fordi jeg tror nemlig godt, jeg ved det. Kan jeg få lov til at mine det her? Her. Hvad er det for en blok? Hvad er det her for en blok? Hvorfor kan jeg ikke mine den? Er det... Det kan ikke være obsidian. Okay, nu miner det. Okay, jeg miner nu. Ved hvad? Vi sætter lige sådan der bare sådan... Nå, det er fordi det er kul, så tager det lidt længere tid. Men jeg kan se græs der, så det vil sige, det er den sidste blok, inden vi kommer opad. Og... Okay, det var faktisk ikke, hvor jeg troede, det var. Det var overhovedet ikke, hvor jeg troede, det var. Okay. Nå, jamen jeg tager det i mig igen. Det var ikke det rigtige sted. Vi smadrer altså også lige den her, så vi kan komme helt op, ikke? Der, og sådan der. Bum. Okay, og vi skal have fjernet den der. Hallo, kan jeg få lov? Sådan der. Ej, okay. Wow, super. Vi kommer i hvert fald op. Jeg troede faktisk, det ville være op med det der stronghold-agtige lignende noget. Der er tre der, som vi har glemt. Jeg troede, det ville være herop, men det er det åbenbart ikke. Vi har nu fældet alle træerne, som I kan se. Vi har fået lidt apples fra det. Vi har fået nogle flere saplings og så videre. Og det ser ikke ud til, at der er nogen hemmelig indgang eller noget rundt omkring sådan under alle de her træer her. Det havde jeg faktisk lige troet, at det kunne være, der var nogen hemmelig indgang eller noget. Det er der ikke. Så men der er noget her, som vi faktisk ikke har udforsket nu. Er der noget her? Kan jeg få lov til at svømme op? Er der noget her? Er der?
Nej, okay. Kul og iron. Det er ikke lige det, vi skal bruge. Men hvad skal vi så bruge? Altså, jeg tror, vi skal bruge en furnace til at starte med, i hvert fald, så vi kan få smeltet vores iron. Og det kunne jeg godt tænke mig at smelte om. Ej, vi skal faktisk bruge iron. Jeg ved ikke, hvad jeg sagde lige før. Men det, som jeg også godt kunne tænke mig, det er at komme over til nogle af de andre flasker, der er rundt omkring. Fordi at det, jeg tænker, i og med, at vi har fået en Eye of Ender, så må der jo næsten være Eyes of Enders på alle de her glas ting. Ja, det må der næsten være. Og derude, der er faktisk også får, hvilket også kunne være rigtig nice, så vi kunne sove og køre, så vi kan få mad. Og hvad er det der? Den er lavet ud af sten, det hele den der. What? Okay, jeg tror faktisk, de alle sammen, det var sådan nogle glasbokse, men det er det åbenbart ikke, den er lavet ud af sten. Men jeg tror, det vi skal have nu, det er, at vi skal ned og skaffe noget mere iron, og ja, så må vi bare prøve at få noget iron armor og alt sådan der. Altså, vi skal bare lige have gearet lidt op, tænker jeg. Lad os få kravlet op i toppen igen, og vi skal stadig udforske den der pop deroppe i toppen. Jeg ved ikke helt, om der er noget deroppe. Det er jeg faktisk lidt i tvivl om. Jeg kunne godt forestille mig, det ville ikke komme bag på mig, hvis der ikke var noget deroppe, men det er da værd lige at undersøge. Det er det ikke det? Skal vi lige gøre det? Åh, venner, vi er næsten heroppe. Lad os prøve at se, hvad der er heroppe. Det er faktisk lidt spændende, fordi det kan være, altså, det kan gå begge veje. Det kan være, det er et eller andet fuldstændig vildt, eller det kan være, det er ingenting. Altså, I don't know. Indtil videre, så er det ingenting. Er den bare fuldstændig... Er den bare sådan her? Det er faktisk... Altså, jeg er faktisk lidt skuffet, hvis det er... Ej, det er jeg ikke. Det kommer ikke rigtig bag på mig. Det var det, jeg sagde før. Det kommer ikke bag på mig, hvis der ikke er noget. Men det ser ud til, der ikke er noget. Så det kan også være, det er den eneste måde at komme ud af boksen på. Jeg ved ikke engang, man kan måske smadre glasset. Åh, det kan man godt. Okay, så altså der sker ikke rigtig noget heroppe. Den er rimelig, jeg skulle til at sige tom, men det er den ikke. Den er ikke engang hul. Den er ingenting. Der er ikke noget deroppe. Til gengæld er der begyndt at komme mobs hernede, hvilket vil sige, der lige sprang en creeper her. Der er et skelet deroppe, der er efter os, og jeg ved ikke helt, vi har ikke noget armor til det her, så kan jeg lige få lov til at lave noget armor. Vi skal i hvert fald have lavet en iron pickaxe til at starte med, sådan der, den der den vigtigste, og så kan vi lige lave en chestplate. Ja, tak. Og det var det. Har vi ikke mere iron? Hvad synes du? Vi kan ikke lave mere. Vi brugte alle ørene på det der. Det er ikke så godt. Nå, jamen, så må vi lige nakke ham der fætter løgsovs, der står heroppe. Altså, kan du lige komme væk fra min glasboks? Det kunne være rigtig nær. Au, for pokker da. Væk med. Så, okay, hvorfor skal... Jeg fatter ikke, hvorfor Minecraft har lavet sådan, så er det skeletter, de skyder så hurtigt. Det giver ikke nogen mening. Væk med dig. Kan du så komme væk? Stop. Og sådan der. Super duper. Ja, så røg vores lava jo sådan set også. Det er jo heller ikke lige frem så fedt, men altså, vi må da bare lige få... vi kan faktisk bruge det. Vi kan faktisk bruge det her obsidian nu. Der er også diamonds herunder. Vi kan faktisk bruge det, fordi... vi kan ikke mine det. Kan jeg mine den her? Okay, jeg var lige bange for, at der var et eller andet der. Hvorfor kan jeg ikke få den XP? I hvert fald, vi skal bruge det der til at komme til Nether, hvilket er super godt, at vi så ligesom har fået det. Så vi skal faktisk ikke brokke os. Alright, vi har lavet en diamond pickaxe, og nu kan vi mine det her obsidian. Jeg ved ikke helt, om der er nok til at lave en Nether-portal endnu. Det tror jeg ikke. Man skal bruge 10, og lad os lige se, om der er 10. Der er mere lava. Okay, nej! Det var dumt. Hvad nu, hvis der kun er 9? Ej, det er ikke godt, det er ikke godt. Seriøst, hvis vi mangler én blok nu, så er det min egen skyld, fordi jeg lige har blokket lava af, som vi kunne have lavet til en mere obsidian. Men hvis der er 9 nu, ikke? Der er 8. Okay, så de har med vilje lavet sådan, så man ikke kan komme til Nether, eller hvad? Det tror jeg. Okay, så det var meningen, man ikke skulle komme til Nether lige meget hvad. Forhåbentlig er der nok til, at man kan lave sådan en tanketorsk, uden lige at skulle undgå at kunne komme til Nether nogensinde igen. Altså, jeg begyndte bare at gå på en lille mineopdagelse, og ja, vi får bare minet en masse gode ting, så det er jo super lækkert. Og flere diamonds, ja tak. Altså, det vil vi da gerne have. Vi har nu cirka været hele vejen rundt, og hold da op, der er kommet mange træer. Altså, jeg ved ikke, at jeg har plantet mange, men jeg har ikke regnet med så meget træ. Okay, vi fælder bare så meget, vi lige kan med den her økse, tænker jeg. Og den er i stykker om. Okay, vi mangler lige et træ mere. Ja, det er selvfølgelig også dårligt. Okay, wow, det gør vi ikke. Vi mangler en sapling mere, eller sådan en, en livs mere. Nå, i hvert fald, vi har altså nu minet rigtig, rigtig meget. Og prøv lige at se, hvor meget øjne vi har. Prøv at se, hvor mange diamonds vi også har. Det her, det er luksus. Altså, vi har et luksusproblem nu. Vi er næsten for meget, ikke? Altså, det har vi virkelig. Så ved hvad, nu har vi så meget, at vi laver en ovn mere. Så sætter vi den. Så sætter vi... Hold da op, vi er også meget kul. Okay, ja, vi har minet en del. Lad os prøve lige at sætte guld derinde også. Og så mens det lige koger, så kan vi lige crafte noget ud af det her diamond stick. Altså, lad os sætte... hvad vil vi gerne have? Jeg vil faktisk gerne have et sværd, måske. Og så efter, at man har lavet et sværd, så kan vi lave en hjelm. Okay, lad os starte med at lave en hjelm. Sådan der, bum. Og så et sværd der, og så har vi simpelthen det. Altså, jeg ved godt, nu har vi brugt alle diamonds, ikke? Men jeg synes også, det er godt givet ud. Altså, vi har en diamond pickaxe, vi har et diamond sværd, og så har vi en diamond... så har vi offret lidt til armoret også, ikke? Så det er faktisk okay, synes jeg. Og nu mangler vi egentlig bare, at det her iron her, det bliver færdigt, sådan, så vi kan faktisk lave leggings nu. Men det skal lige være færdigt, sådan, så vi også lige kan få en skovl og en ny økse og sådan lidt forskelligt. Ved I, hvad jeg også lige tror, vi laver? Det er simpelthen en le. Fordi at vi har ikke rigtig noget mad, og vi har virkelig... Altså, vi begynder at have et madproblem. Det vil jeg altså ærligt sige, fordi vi har ikke noget mad, og vi kan ikke spise noget. Vi har de der to æbler, men dem vil jeg måske gerne lige gemme, sådan at vi kan lave golden apples til enderdragfighten. Og jeg tror bare, at det er bedst, hvis vi bare lige får en simpel farm op og køre til at starte med. Det kunne være rigtig nice. Så lad os bare lige gøre sådan der. Så har vi lidt saplings. Det har vi da. Selvfølgelig har vi det. Og så kan vi egentlig bare
bare lige plante dem. Er det ikke fint? Jo, det er da fint nok, det der. Lad os få lavet en økse, så vi kan fælde resten af træerne. Og imens vi gør det, så... vi skal altså også snart over til nogle af de andre steder. Det tror jeg altså, vi skal. Jeg tror, vi fælder bare lige... Vi venter til, at vi kan... Ja, vi venter bare lige lidt til, at det der iron der er færdigt. Og så smutter vi altså over til nogle af de andre øer. Vi skal jo heldigvis bruge en masse blocks, så det får vi for træerne. Som altså en lok kan laves om til fire planks. Og det er jo rigtig godt til, når vi skal bygge broer over til de andre steder. Så vi skal bare bruge en masse blocks, og det er det, jeg tænker, vi får for træerne. Jeg vil dog lige sige, at der findes rigtig, rigtig mange kedelige ting i Minecraft. Og noget af det, som jeg faktisk synes er allermest kedeligt, det er at hakke træer. Og jeg ved ikke helt, altså jeg føler bare sådan... Jeg føler, det er lidt en form for tidsfordriv. Forstår I, hvad jeg mener? Ej, det gør I nok ikke. Men det vil I forstå, hvis det er, I hører min nye sang, der udkommer den 1. september. Ja, det var rimelig smooth, var det ikke det der? I hvert fald, I skal super, super meget glæde til den nye sang. Den er sammen med Shadys, og det er en virkelig, virkelig fed sang. Så bare glæd jer. Altså, skriv det i kalenderen. 1. september, der udkommer min nye sang i hvert fald. Og ja... Det, altså, at hugge træer, det er i hvert fald tidsfordriv, og så har jeg heller ikke sagt for meget. Ironet er nu færdigt, og vi kan altså lave nogle sko. Var det... det var lige før, vi lavede en minecart. det havde ikke lige været så godt, for det skal jeg overhovedet ikke bruge. Men vi har sko nu, vi har leggings, vi har faktisk fuldt armor, vi mangler kun en skål. Og jeg snakker ikke om mig selv. Ja, jeg har godt luret de kommentarer, der skulle til at komme der. Det havde jeg da i hvert fald. Nu har vi i hvert fald lavet en skål, som ikke er mig selv. Tak for det. Nå, vi skal i hvert fald over til nogle af de andre glasbokse, så jeg ved ikke, hvorfor jeg miner de her træer. Jeg skal ikke bruge flere. Jeg har masser af træ, tror jeg. Ja, prøv lige at se, hvor mange bloks vi har. Okay, lad os prøve at komme over til den med forerne. Ej, og nu regner det også. Man kunne i hvert fald godt smadre glasset, som I kunne se, så det er jo positivt. Og vi kunne have lavet de her bloks om til slabs for at få flere, men det er ikke rigtigt, fordi vi mangler bloks, tror jeg. Og ja, jeg gider ikke helt at bygge med slabs. Det er der ikke rigtig nogen, der magter. Altså, forstår I mig? Det håber jeg. Men vi er i hvert fald derovre nu, så det er jo nice. Og nu har vi får, så burde vi gerne have. Ja, det har vi. Vi har i hvert fald får. Og nu skal vi bare ikke slå dem ihjel. Gør alt, hvad vi kan, for ikke at slå dem ihjel. Vi skal faktisk have lavet en... det kommer jeg i tanke om nu. Vi skal have lavet en shears, sådan så vi kan få uldet. Så lad os lave et crafting table. Sådan der. Og så kan vi lige bruge noget af vores meget dyrebare iron på at... det var ikke det, jeg ville. Jeg gør det altid. Det er sådan, når jeg skal til at klippe et får, så jeg kommer altid til det der. Og det er bare sådan... det er så dumt. Jeg får altid chok. Nå, hvad skal vi så nu? Nu skal vi lave en seng. Og det er jo også rigtig, rigtig godt. Men spørgsmålet er, om vi ikke bare skal lave mange senge. Fordi vi skal jo over til dragen og sådan noget, ikke? Så det kan vi næsten lige så godt. Væk med det der. Det er der ikke nogen, der gider have. Og det må være fint, tror jeg. Væk med det der også. Sådan. Okay, så tager vi bare lige den her med, tror jeg. Fordi vi skal videre over til nogle andre steder. Jeg ved ikke, om der er ting, man kan mine hernede under. Skal vi lige undersøge? Det er der faktisk. Burde vi lige mine bare lige 5 minutters tid? Lige lede efter nogle diamonds, lidt iron og sådan lidt. Det tror jeg måske lige, vi gør. Der var i hvert fald en diamond. Det var da lækkert. Lad os lige lede efter nogle flere. Det er egentlig kun diamonds, vi skal bruge til at nakke dragen. Så jamen, lad os bare prøve at lede efter nogle diamonds. Alright, jeg kunne kun finde en diamond, så og jeg gider ikke helt. Skal vi lige lede her? Okay, hvis vi lige finder en diamond nu inden for de næste 10 sekunder, ikke, så kan det være nice. Men ellers så giver jeg op. Er det ikke bare det, vi siger? Tror jeg, det vi siger. Og der er ingen diamonds. Nej, vi har givet op. Whatever. Vi smutter ovenpå igen, og så skal vi videre til den næste box. Det er faktisk blevet nat ovenpå, så ved I hvad? Jeg tror simpelthen lige, vi sover. Det kan vi godt. Vi sover sammen med forerne. Det er super hyggeligt, det her. Og den her box er faktisk mindre end den anden, vi startede på. Åh, men der er store bokser, der er små bokser. Og hvad er det der? Det er kyllinger. Okay, så det er altså sådan nogle dyr nogen. Jeg tror, vi skal over til et andet biome frem for de her med dyr. Og hvad? Der er endt derovre. Hvad er der ellers? Er der noget bagved her? Jeg kan ikke spotte noget. Okay, så vi skal over til... vi skal den vej i hvert fald. Det næste, det er den der. Helt 100. Jeg tror, vi gør det, at vi lige fodrer nogle af dem her. Egentlig bare fordi, at så får vi nogle unger. Og så kan vi godt slå de voksne ihjel. Ja, jeg har brug for mad. Sorry. I'm so sorry. Men nu er der kommet 2 børn, så det må være fint det her. Sådan, så er der masser af mad. Der ligger der også lige et æble mere. Ja tak. Okay, nu har vi i hvert fald fået mad, og jeg har lige flyttet alle ovnene herover, så det er jo super godt. Nu skal vi altså videre til den næste ø. Og den næste ø, det er simpelthen det her snebiome. Bagefter den, så smutter vi altså over til det der vand noget, fordi det kunne... Hvad er det dernede? Der er et eller andet dernede. Det ser virkelig nøjeren ud. Jeg aner ikke, hvad det der er. Det er helt rødt. Der er også rødt derover. Aner ikke lige, hvad det er. Det ser faktisk virkelig nøjere ud. Det må jeg altså indrømme. Okay, jamen det skal vi da undersøge på et tidspunkt. Men allerførst så undersøger vi det her. Og det har jeg faktisk glædet mig rigtig meget til. For det er altså et nyt biome. Det ser meget større ud. Og der er allerede en diamond der i sigte, hvilket er rigtig lækkert. Lad os lige tage den. Og så lad... hvad er det der bagved? Der er nether bagved.
Oh, okay. Hvad har vi her? Der er en kanin. Ja, og vi har nogle andre trætyper. Jeg er faktisk sådan lidt ligeglad med alle de her trætyper. Jeg tror heller ikke, vi skal ned og mine mere. Det er et fedt biome, men lad os prøve at se netop. Den er lidt mere nøjeren, tror jeg. Og hvad i alverden er det? Åh, det er et kæmpe biome derovre. Det vil jeg altså også gerne undersøge. Ved I hvad? Vi skal bare hoppe fra boks til boks nu. Det tror jeg simpelthen er det sjoveste. Og vi har ikke rigtig behov for nogle ressourcer for den her ø, selvom der er diamonds dernede. Men ja, det går vi ikke lige ned efter lige nu. Vi skal herover til nether. Og hvad er det, jeg spotter lige derop? Jeg spotter selvfølgelig en chest. Så lad os se, hvad der er i den chest. Det er faktisk spændende, det her. Okay, er vi klar? Der er... der er endnu et Eye-Fender. Vent lige lidt. Nej! Okay, vi overlede. Hvorfor alt mit netherite og sådan noget, det var ikke så godt det der. Åh, mand, et chok jeg fik. Altså, fik jeg også et kæmpe chok der? Det må jeg gerne lige skrive ud i kommentarer, for jeg fik i hvert fald et større chok, end jeg lige plejer at få nogle gange. Det var ikke så godt, men lad os lige undersøge videre. Det jeg faktisk lidt tænker, det er, at nu hvor vi har fået en Eye of Ender her, og en Eye of Ender i starten, så må der jo næsten også være en Eye of Ender der i snipbiomet, som vi faktisk ikke har fundet, som vi har misset. Og den skal vi jo selvfølgelig også have. Men lad os starte lige med at undersøge, hvad der er nede i den her grotte. Indtil videre er der faktisk ingenting, og der er bare en masse quartz, og det er jeg sådan lidt ligeglad med. Nå, jamen lad os smutte tilbage til snowbiomet og se, om vi kan finde den der Eye of Ender. Alright, hvor gemmer du dig? Det må næsten være oppe på bakken. Kan det passe? Det må da næsten være heroppe, hvis jeg skulle gemme en Eye of Ender. Ja, der er i hvert fald en chest, det tegner godt. Og bum, ja tak, vi er på 3 nu. Og kul, det kan vi altid bruge. Dem der kan vi også bruge. Altså, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal bruge ice til, men det der kan vi også godt bruge, I guess. Nå, jamen super. Okay, så vi ved i hvert fald, der er en Eye of Ender på alle øerne. Undtagen de små, tror jeg. Jeg tror ikke, der er nogen i de små. Måske derover. Ej, den er faktisk også spændende, den der. Den der vil jeg faktisk også rigtig gerne over til. Det der, det er jungle, og det der, det må være en witch hut. Okay, jamen skal man over til alle stederne, eller... Ej, ved hvad, vi har lovet at tage over til det der vandsted, så vi starter lige med det der vandsted der om bagved. Det ser seriøst bare stort og nøjeren ud, det der vandsted. Det vil jeg altså ærligt sige. Prøv lige at se, hvor kæmpe det er. Altså, og der er drown zombies, eller hvad er det, der går derop? Der er også et... Der er sådan et... Jeg ved ikke, hvad det hedder. Sea-tempel. Der er et sea-tempel! Vi skal derover. Alright, vi er herover nu, og det ser ikke ud til, at der er nogen guardians. Hvilket er positivt. Og der er en chest dernede. Hvis det er... Der er også... Nej, der er bare zombier deroppe. Okay, ved I hvad? Det vi gør, ikke? Det er, at vi smutter ned til den chest der. Fordi der skal simpelthen være en Eye of Ender. Oh my... Nej! Mining fatigue. Okay, det er altså virkelig nøje, at man ikke kan se noget. Så det vil altså sige, der er... Ja, Eye of Ender, Golden Apple, XP Bottle. Vi skal ikke bruge noget som helst andet. Vi skal bare væk herfra. Oh my god, vi skal ikke lige drukne. Tak. Enchanted Golden Apple. Det gør det rigtig nemt at nakke... Hvad er det, den hedder? Enderdown, faktisk, hvis vi har den Enchanted Golden Apple. Det er faktisk nice. Vi kunne selvfølgelig godt vælge at tage ind i det der Sea Temple og udforske det, men jeg har faktisk egentlig ikke lyst, og jeg skal ikke bruge noget derinde, så jeg tror bare, vi springer den over. Ja, vi smutter over til et andet sted. Alright, næste levende boble. fik I den, fordi det er en glasboble, og man plejer at sige næste levende bill. Dårlige jokes. Alright, lad os bare smutte over. Jeg har, by the way, mining fatigue, så jeg kan ikke rigtig gøre andet end at placere blocks. Jeg kan ikke smadre blocks. Det her, det tyder lidt på at være en mob spawner, fordi jeg kan i hvert fald høre nogle sounds derinde. Problemet er bare, jeg kan ikke komme derind, fordi jeg har mining fatigue, så jeg kan ikke mine. Altså, jeg kan ingenting gøre. Jeg må bare stå og vente. Jeg tænker forresten, at mens vi bare venter, så kan vi lige så godt bare bygge bro over til de andre steder, så vi har broerne, men vi mangler bare sådan at udforske dem. Giver det mening? Så vi bygger bare broer overalt. Okay, jeg faktisk også fundet ud af, hvor endportalen er, og der er allerede nogle øjne der i, hvilket er rigtig godt. Vi har 4 øjne, og hvis jeg ikke havde mining fatigue, kunne jeg se, hvor mange der manglede, men det har vi, så jeg kan ikke se, hvor mange der mangler. Der mangler i hvert fald en der, og en der, og en, to, to i hvert fald derovre. Nu kommer der ikke nogen mobs, vel? Nej, to. 3 over i venstre side, så det vil sige 3. Åh, mand, var det nøje med de der moblyde der. 3, 4, 5. Og hvad mangler der så her på den sidste? Der mangler 5, 6, 7 i alt. Så vi har 4, vi skal have 7 i alt. Jeg går ud fra, at der er en inde ved mobspawneren. Jeg går ud fra, at der er en inde med witch hutten. Og så har jeg fundet en mesa biome derover også. Og alt det her, det er bare mobs, ikke? Jo, det ser sådan ud. Så der burde ikke være noget inde ved grisene, køerne og kyllingerne derom bagved. Så det eneste, vi egentlig mangler, det er 3 Eye of Ender. Så mangler vi den der ved mesa og højst sandsynligt herinde. Og lige snart mining fatigue, den begynder at blinke op i højre hjørne. Det er godt. Det betyder, at den er ved at gå væk. Okay, jamen lad os gøre os klar til det her eventyr af en mobfight. For jeg kan høre rigtig mange mobs. Okay, det er gået væk nu. Så det vil sige... Oh my god. Okay. Jeg skal ikke blive skudt over her. Det skal jeg virkelig ikke. Åh, der kommer også mobs på alt det her jo. Okay, hvis jeg nu laver sådan her, og så...
jeg ikke kan falde bedre. What? Der er mange mobs. Hvad? Der er jo flere lag og alt muligt. Ej, det går ikke. Det går simpelthen ikke. Jamen, lad os lige sætte den der. Altså, oh my god. Hvorfor er der så mange mobs? Det var da helt sindssygt. Ved hvad, jeg tror, jeg har faktisk lidt en idé til, hvad vi gør. Jeg løber tilbage, så sover jeg. Så fjerner jeg, toppen af, altså hele låget. Og så kommer der solskin ned og ødelægger det hele. Det tror jeg simpelthen er min taktik. Godnat, siger jeg simpelthen bare. Er mobsene der stadig? De er der i hvert fald stadigvæk. Lad os bygge os op her, og så fjerner vi simpelthen låget her. Det tror jeg er en god plan, hvis det er, at vi lige kan komme derop, uden at blive skudt ned. Sådan der. Ja. Hvorfor? Det kan man godt. Okay, godt nok. Så skal vi have fjernet. Det er faktisk hele låget her, vi skal have fjernet. Det kommer godt nok til lige at... Vent, kan man noget af det? Hvad er der her? Der er uld her. Hvorfor skulle der være uld der? Har jeg stadig min... Hvor er min Sirius henne? Jeg ved ikke, hvor min Sirius er. Det der kommer til at tage noget tid. Vi kunne selvfølgelig også hoppe ned, få creeperen til at springe, og dræbe alle de mobs, der er der, og så... Okay, det var lige ved at gå galt. Jeg tror, jeg har en taktik, og må det briste eller bære? Sådan der, bum, og... Okay, døde de? De døde. Nice, super. Så skal vi bare lige have nakket den her. Bum. Super. Det var lige ved, at det gik sådan rimelig galt, men det virkede, og vi har fået en Eye of Ender. Vi skal også lige have nakket den der. Sådan der. Og ikke blive skudt, ikke blive skudt. Nice. Okay. Jamen, det virkede, men det var ikke lige præcis sådan, jeg ville lade det til at ske, for jeg blev lidt stuck, og jeg mistede lidt for mange liv. Men det går, og de fighter dernede nu af en eller anden mærkelig årsag. Det ved jeg ikke lige, hvorfor de gør, men det må de da gerne, for min skyld. Det må de meget gerne. Okay, og så... hvis vi nu... Altså, vi har et diamond sværd. Vi burde godt kunne overleve det her. Det burde vi simpelthen godt. Sådan der. Boom. Vi har også noget armor der. Og de her... Det er bare dem, der er de værste. Det er skeletterne, faktisk. Og de blev nakket der. Der er endnu der, jeg finder. Vi mangler kun et, så nu jo. Og det er 100% hernede. Nej. Jeg dør. Op. Nej. Jeg er færdig. Jeg er så færdig. Nej, vi døde. Alle mine ting. Det her, det er lidt noget møg, vil jeg altså bare lige sige. Vi har lige mistet alle tingene ned, fordi vi ikke kunne komme op af den latter der, som jeg gerne ville. Men vi har ikke... Nej. Det er ikke godt det her. Det er virkelig godt. Kan jeg få lov til at smadre den her? Vi har kun hånden, og vi kan ikke komme op der, hvor vi kom ind før. Så vi kan kun komme ind sådan her. Come on. Okay, min ting. Vi kan ikke bruge det til noget. Kan vi bruge alle de andre ting til noget? Var der noget her, vi kunne bruge? Det er kun XP jo. Der er sindssygt mange mobs hernede. Okay, hvor er mine ting? Hvor ligger de? De er... der er hul i gulvet. Come on. Jamen, vi må bare prøve, altså, I guess. Oh my god. Spring. Det er fint. Ja, nice. Døde de alle sammen? De døde alle sammen. What? Det er sindssygt, det der. Det var overhovedet ikke sådan, jeg havde tænkt det her. Det skulle forekomme... Vi har styr på det hele. Du faldt simpelthen ned. Det var da heldigt. Sådan der. Vi klarede den. Har vi mistet alle vores Airfenders? Vi har dem stadigvæk. Det er virkelig godt. Og der var ikke engang noget hernede, som vi kunne bruge til noget jo. Lad os komme om på igen. Det var noget af det eventyr. Det vil jeg simpelthen sige. Det har jeg ikke lyst til at opleve igen. Men vi klarede den. Ikke rigtigt, fordi vi døde. Men vi klarede den efterfølgende. Hvad er der derinde? Er der noget, nogen chest eller noget? Jeg synes ikke, jeg spotter nogen chest. Jeg tror simpelthen ikke på, at der er chests på dem der, som er bare sådan nogle små nogen. Så jeg tror, det sidste, det må næsten være heroppe i Mesa Biome. Og lad os se, kan vi lige komme hele vejen op? Vi kan ikke sætte den på glas, så vi må hoppe ned i minen og komme ind den vej igennem. Er der noget hernede, som vi kan bruge til noget? Der er selvfølgelig lige en diamond, den vil jeg gerne have. Men ellers så tror jeg ikke, der er noget, medmindre der er flere diamonds. Det er der sikkert, men jeg ved ikke helt. Altså, I don't know. Er der flere? Er der nogen måde at komme op på overhovedet? Eller skal man mine her sådan derop? Man skal sikkert mine. Jeg går ud for, at man skal mine. Okay, lad os bare komme op det højeste sted. Det er her. Og lad os bare... vi miner sådan her, fordi vi har jo sådan set ladders. Vi er inde i biomet, og lad os se, om der er en chest. Der er en chest hernede. Please sige, det er Fender. Det er det! Ja, og vi har også fået en flint and steel. Den skal vi ikke bruge til så meget. Der var en vej ned, åbenbart. Det vidste jeg ikke lige, men sådan er det. Vi har fået vores Eye of Ender, og er vi klar til en Ender Dragon fight? Fordi vi har jo sådan set alt, hvad vi skal bruge for at komme derover nu. Så vi skal bare være klar. Vi har mistet noget armor. Nej, det har vi ikke. Det har vi. Vi har mistet en chestplate. Vi kan ikke lave en chestplate ud af 3 diamonds. Det kan vi i hvert fald ikke. Men vi kan lave... Vi kan lave en boom. Det kunne vi godt. Og vi har ikke nogen pil. Vi har 10 pil. Det bliver rigtig svært. Vent lille, der er jo snow biome. Det vil sige, at vi kan lave snibbolde til at nakke de der forskellige tårne. Vi har senge over i vores chest, helt over i spawn, eller i der, hvor vi startede. Og så tror jeg faktisk, vi er good to go til at kunne nakke en drag med senge og med snibbolde. Hvad er det der? Der er en landsby! What? Den skal vi altså lige udforske.
Harder bunker! Woo! Okay, så er vi faldet herned. Vi er i hvert fald nede ved en landsby nu, og der er altså også en blacksmith, og der kan man få nogle ret gode ting. Vi har også mere mad her, hvilket er rigtig lækkert. Lækkert, lækkert, lækkert. Okay, det her er altså, jeg tror, det er den største glasboble, jeg nogensinde har set. Hov, undskyld, lille her village. Undskyld, jamen så må du flytte dig fra marken. Altså, jeg ved ikke, hvad han laver. Men okay, lad os tjekke. Lad os tjekke, hvad der er herinde. Lad os tjekke. Der, please sige, der er diamonds eller et eller andet vanvittigt. Det kunne være rigtig nej. Wow, yeah, jeg er bare så glad for at finde en chest inde i en blacksmith. Oh my god. Nå, jamen, der var ikke noget. Lad os prøve at se, hvad vi ellers kan finde rundt omkring, fordi jeg ved ikke helt, om vi kan bruge det her til noget. Det ser ikke rigtig sådan ud. Det er faktisk... der er en kat. Ja, den kan vi så heller ikke bruge til så meget, selvfølgelig. Men det ser faktisk ikke ud til, at vi kan bruge den her landsby til så meget igen. Jeg kommer ikke til at stå og trade med villagers, inden vi skal ind og fighte Enderdragon, fordi at det får vi ikke så meget ud af. Det tror jeg ikke rigtig giver så meget. Der er selvfølgelig... der er en seng mere. Nå ja, det kan vi selvfølgelig få ud af landsbyen. Hvis der er mange senge, så kan vi bruge det til... Der er 100% mange senge. Jamen tak for det der. Har vi plads? Det har vi ikke. Fordi sengene kan vi nemlig bruge, selvfølgelig. Det kan vi i hvert fald. Så dem vil jeg gerne have. Det er lækkert. Nice. Lad os se, om der er flere. Der var i hvert fald endnu en her. Og væk med dig. Ja, sådan der. Okay, hvor mange er vi oppe på? Vi har dem der, og så har vi tre tilbage derhjemme. Så vi har faktisk rigeligt med sengen. Vi kan lave golden apples. Det har vi også nok guld til. Vi kan lave en bue og pil. Vi kan også lave en chestplate ud af de her 8 iron. Og jeg tror faktisk, vi har ret godt styr på det til at komme til end. Skal vi bare smule over til end? Det tror jeg, vi skal. Lad os se, hvordan det går. Altså, jeg kommer ikke til at bruge det her obsidian til noget, så vi kan lige så godt bare bruge det som sådan byggeblocks til ligesom at komme lidt hurtigere frem og tilbage. Så vi skal egentlig bare tilbage nu, og så skal vi forberede os, og så er vi klar til end. Okay, lad os prøve at se. Vi har i hvert fald vores senge, sådan der. Ja, tak. Og så har vi rigtig med dem. Så skal vi lave en bue og pil. Kan jeg gøre det? Det kan jeg. Det er egentlig ikke fordi, at vi kommer til at bruge den så meget. Nu hvor vi har snibbolde, men den er god lige at have til nødstilfælde, ikke? Sådan der. Hold op, vi har mange seeds. Nå ja, det er for villagen. Nå ja, lad os lave noget mad også. Det er også en rigtig god idé, hvis vi løber tør. Sådan der. Lækkert. Og en vandspand kunne også være nice, selvom vi ikke kan lave en chestplate, så... jo, det kan vi godt, fordi vi har noget herover, tror jeg. Har vi ikke det? Jo, vi har lidt. Okay, vi burde godt kunne lave en chestplate og en vandspand så. Nice. Der. Der, fordi vandspand, det er, hvis vi kommer op og slår os og bliver kastet op i luften, og vi så skal lande. Så det er meget godt lige at have en vandspand og lave waterbucket til. Chestplaten tager vi på. Er vi ved at være klar? Vi skal selvfølgelig have en masse plads til vores... til vores snibbolde, så alt, hvad der er overflødet, det kan vi bare lige lægge væk. Jeg vil faktisk gerne have dem der med. Golden apples, dem kan vi også lige lave nogle stykker af. Sådan der. Ja, tak. Guldet, det lægger vi derind. Så har vi dem. Diamondsene kan vi ikke bruge til så meget, selvom jeg godt gad, men vi kan ikke rigtig bruge det til at lave armor eller noget som helst. Vi kan lave en økse selvfølgelig, og det skal vi bare ikke rigtig bruge til noget, fordi vi har et svært. Ellers så tror jeg faktisk, vi er klar. Vi skal have vand i spanden, så skal vi have nogle snibbolde, og så er vi klar. Er det ikke bare det? Nej, vi mangler... Hvor er min enchanted golden apple? Nej, ja, det har jeg sikkert mistet. Hvad står du og klog på? Det har jeg sikkert mistet der i mob, den der mobsted der. Det er ikke nice. Det er bare overhovedet heller ikke nice. Måske vi skal sove inden. Skal vi da gøre det? Det kan vi godt lide. Vi kan altid tage sengen med igen. Men jeg tror, vi er klar til end. Jeg tror simpelthen, vi er klar. Der er selvfølgelig en ting, vi mangler. Det er en masse byggeblocks. Man skal aldrig nogensinde gå ned på byggeblocks, fordi at, man aner ikke engang, altså, man aner ikke, om man skal bygge sig op til nogle af de her tårne der. Så byggeblocks, det har vi nu. Så skal vi selvfølgelig have vand. Det tager vi lige. Og så skal vi have en masse snibbolde. Så er det simpelthen bare med at få nogle snibbolde. Ja! Yeah! Vi har nu simpelthen ikke plads til flere snibbolde, så ja, der er ikke flere ting, vi kan smide ud, som er bedre end, eller værre end snibbolde. Så vi skal egentlig bare over til end nu, og så skal vi have lettet den her portal her. Vi har stadigvæk de 7. Jeg håber, det er 7. Jeg håber virkelig, at jeg har talt rigtigt. Det ville virkelig være træls, hvis jeg ikke havde. Men det burde meget gerne være 7. Og så lad os lige prøve at se, om vi lige kan komme derover. Vi er herover nu. Der er faktisk en chest herinde, hvilket jeg ikke havde set. Wow, okay, så vi ikke engang behøver at tage over til Mesa. Men jeg talte forkert. Lad os prøve at se. Der og der. Der. Okay, jamen en for meget. Sådan er det. Der er ikke nok at gøre ved det. Vi har i hvert fald... nu har vi jo plads mere. Ej, vi henter ikke flere snibbold. Det er sådan der lige meget. Vi skal have nogle blocks der. Og burpil, den venter vi med. Sådan der. Jeg tror, vi er godt skuldret til at tage til end. Altså, de er stadig med os! Oh my god! Okay, lad os prøve at se. Vi skal skynde os ind til øen. Den er allerede. Nice. Jamen, okay, vi er inde i end. Det er positivt. Vi skal i hvert fald virkelig, virkelig passe på. Altså, det bliver faktisk spændende at se, om vi kan nakke Enderdragon. Det har altså ikke lige prøvet i den her version af Minecraft før. Vi spiller i Bedrock-versionen, så det bliver lidt spændende. Lad os prøve at se, om vi kan ramme nogle ting. Lad os kaste den. Nej. Nej. Lad mig være. Jeg kigger på noget, vel? Nej, der blev ramt af den der. Okay, jamen det kan ske. Ej, hvorfor er den så meget efter mig? Kiggede jeg på den? Det gør jeg ikke. Nej, jamen Enderdragon er meget efter en i den her version af Minecraft. Kan de nå så højt? Jeg ved ikke helt. De flyver lidt mærkeligt. Den ramte. Nice. Jamen jeg ved ikke. Enderdragon er meget efter en i den her version af Minecraft, er den ikke?
blev den sur? Hvad blev sur? Den blev sur på Enderdown. Okay, det er fint. Men lad os prøve at se, om vi kan få alle de her tårne her. Der er en Enderman der efter mig, og det er Enderdown selvfølgelig også. Sådan der. Jamen, vi skal lige overleve det her. Og den skal ikke lige kaste noget på mig nu. Hold da op. Jeg tror, vi har fået 4 tårne eller sådan noget. Det er ikke så mange. Åh nej, vi har en Enderman efter os igen. Hvad? Kan det lige mig? Lad mig være. Tak. Altså, Enderdown er virkelig... Den er virkelig efter en. Ej, nej. Okay, jeg fik ikke min vandspand, og jeg er ved at dø. Det er altså ikke så godt. Okay, man kan ikke skyde, snibbolde op igennem det her. Det ved jeg altså ikke, om man kan med pil. Lad os prøve at se. Kan jeg skyde pil her op igennem? Det ved jeg ikke, om man kan. Det rammer ikke. Det rammer overhovedet ikke. Og nu kommer dragen. Ja, fedt. Super duper. Nå, men så må vi blokke os derop. Alright. Jamen, vi er heroppe. Sådan der. Sprunget. Og hvad kan vi så gøre nu? Nu kommer den der snart ned til os, så... Ikke nakke os, please. Okay, den svømmer ikke efter os. Det er positivt. Eller den flyver ikke efter os. Det gør den faktisk ikke. Jamen, så lad os næsten bare tage op til det næste sted. Please ram, please ram, please ram. Kan den ramme? Åh, nej. Væk. Ja, super. Åh, nej. Nej. Nej, vi døde. Nej, vi kan godt gøre det. Vi kan simpelthen godt gøre det. Hvor er jeg henne? Hvor er jeg? Åh, jeg er her. Okay, super. Jamen, vi burde altså godt kunne komme tilbage. Jeg ved ikke lige, jeg kan ikke få lov til at sætte den der vandspand der. Det var lidt ærgerligt, det ikke lige kunne lade sig gøre, men vi bliver nødt til at komme ned på en eller anden måde. Det kan kun være den her måde. Vi prøver simpelthen bare igen! Yeah, vi er herinde igen, og nu skal vi altså simpelthen lige have taget vores evne. Okay, jeg får mine ting nu, hvilket er rigtig nice. Lad os prøve lige at tage alle dem. Sådan der, og så lad os skynde os at få vores armor på. Kan jeg få lov til det? Ah, men altså, den er så aggressiv, den her drag her. Det er jo helt sindssygt, mand. Nå, jamen, vi kan ikke komme ind og få resten. Alright, lad os prøve at komme op og nakke næste. Nu kommer dragen. Oh my god, hvorfor kunne jeg ikke få lov til at placere den? Nå, jamen, vi overlevede. Ja! Yeah! Jeg smadrer den der, sådan der. Lad os komme ned. Alright, og... Bum, det må være rigeligt. Okay, kan vi lige ramme den der med en snibbold? Det kunne være rigtig nice, hvis vi kunne det. Åh, mand, det er så nøjeren der. Jeg hader Enderdown. Jeg hader seriøst Enderdown. Kom så. Ja, og vandet er så meget væk. Ja, det er. Okay, hvad mangler vi så? Vi mangler den store deroppe. Og den skal vi over til nu. Nej, jeg dør. Halvandet liv. Okay. Mand. Jeg tror lige, vi spiser et golden apple, bare for god ordens skyld. Vi er ved at dø, så jeg vil gerne lige have spist det. Oh my god! Okay, den angreb igen. Vi overlevede, men det vil altså sige, at det er... Hvad laver den? Ej, det kan den simpelthen ikke mene, det her. Det kan den simpelthen ikke mene. Hvordan kunne den angribe os to gange i træk? Det plejer den altså ikke at gøre. Ja, vi døde igen. Okay, den er virkelig bare efter en. Det er helt sindssygt jo i den her version af Minecraft. Sådan plejer det bare ikke at være. Det er faktisk utroligt nok, at de har lavet Minecraft sværere i den her version her. Jeg forstår ikke lige, hvorfor Enderdown skal være sværere i den her version af Minecraft, end i Java-version af Minecraft. Det er sådan lidt dumt lavet. Men venner, prøv lige at høre her. Lige så snart det er, at alle de her tårne, de er altså, det er med det samme, jeg... Det er med det samme, jeg kommer ind i end. Altså, den er bare efter mig. Seriøst, den her Enderdown, den spawncamper. Den spawncamper simpelthen. Men jeg sværger lige så snart, at de her tårn her de er færdige, så er det simpelthen, at dragen er død. Kan man egentlig skyde den med en snibbold, når det er den angriber en? Det kan man ikke engang. Okay. Jamen, vi skal derop igen på en eller anden måde. Og den angriber mig nu. Ja, super. Væk med dig. Tak. Okay. Jamen, jeg tror faktisk, vi kommer herop nu. Gør vi ikke det? Jo, vi gør. Jo, det gør vi simpelthen. Og kan jeg få lov? Der. Please, vi rammer den. Please. Der. Ja tak. Nice. Okay, så skal vi bare nedad. Det er simpelthen det sidste, vi skal. Så nu kaster vi den her, og så... Den angriber mig. Ja, det gør den der i hvert fald. Og så kan vi komme ned i det her vand her. Jeg skal lige forbi alt det der. Alt det her mærkelige noget. Sådan der, det gjorde vi også. Okay, var det sidste tårn? Eller er det bare mig? Jeg ved det ikke helt, men jeg tror, vi skal gøre klar til, at vi kan sætte nogle senge. Lad os prøve at se, om det her det virker. Det virkede, vi mistede lidt liv af det. Jeg skulle bare lige teste, om den så... fordi nu den mistede lidt liv. Hold nu op, den kommer til at gå efter mig nu, og jeg kommer til at dø, hvis det er, at jeg ikke lige har spist lidt. Jeg skal bare lige teste, om den regener, så det er lidt vigtigt, at vi lige finder ud af det. Regener der nogen steder fra? Er der nogen stolper, den kan få liv fra? Lad os prøve at se. Er der nogen? Er der en eneste? Det er der faktisk ikke. Den er allerede her tilbage. Kan man lave det der trick, som man kan i Java? Det ved jeg ikke, om man kan. Der. Det kan man godt. Ja, vi kan stå her. Sådan der. Bum. Lad os prøve at se, om vi kan... Vi kan også bare nakke den sådan jo. Det kunne vi selvfølgelig også. Okay, kan vi få lov til at sætte en seng heroppe? Det kan vi ikke. Mand, vi kan ikke sætte en seng derop. Kan jeg sætte den andre sted? Hvordan? Hvad? Hvorfor blev du sur på mig? Så må vi prøve at sætte en seng nedenunder. Lad os prøve at se, om vi kan få lov til det der. Og oh my god, jeg kommer til at dø, hvis den der seng springer, fordi jeg har så low HP nu. Jamen, lad os prøve at se, om vi kan. Lad os bare lige prøve. Der og der. Ej, vi døde, mand. Ej, men jeg tror også, den mistede meget liv. Nå, jamen, lad os prøve at løbe tilbage igen.
Hvor meget liv har den tilbage? Lad os prøve at se. Vi er i hvert fald derinde nu. Den mister næsten ingenting. Prøv at høre, vi bruger bare sværmetoden nu. Altså, nu er det simpelthen bare at slå den med sværet, indtil den dør. Nå ja, hvis man havde et svær, det er jo selvfølgelig brændt, fordi sengen sprang. Så vi må slå den med en pickaxe. Det burde heller ikke være det største problem. Altså, en pickaxe skader da også. Okay, så nu skal vi bare virke noget armor. Vi skal ikke lige blive ramt af den. Oh, den er her igen, den er her igen. Ja, vi skal nok have den. Det skal vi da. Den skal da nok dø på et tidspunkt, men der går der nok lige et par gange mere. Den er allerede på vej herned igen. Det er lækkert. Lad os prøve at se, om vi kan få den nu. Det burde faktisk være nu, vi får den. Det burde være nu, vi får den. Lad os prøve at se. Vi har bare en pickaxe. Vi har ikke noget armor på, og vi skulle måske bare have gjort det her til at starte med, men whatever. Whatever, vi er døde på gang. Ah, okay. Et slag mere. Kom on. Kom lige ned igen, Marker. Kom lige ned og tag det som en mand. Kan du ikke finde ud af det? Prøv at se. Den kommer allerede nu. Åh, nej, det gjorde den ikke. Den skød lige sådan en der. Det var ikke lige, hvad jeg ville. Ej, men altså, okay. Endnu en. Okay, ja. Det er fint. En tredje en. Det kan vi også godt bruge. Den ligger dog lidt dumt, vil jeg sige. Den ligger faktisk rigtig, rigtig... Ej, det burde godt kunne lade sig gøre, vi får den. Den skal bare lige ned nu. Lige ned og dykke. Den kommer der. Den kommer der. Okay, kom så, Marker. Kom så. Ja, tak. Og så stiller vi os her. Og bum, bum, bum. Død. Nice. Vi har klaret Enderdragen. Vi gjorde det simpelthen. Vi har simpelthen overlevet. Ej, det har vi ikke. Vi er død tre gange. Vi har simpelthen... vi har klaret Enderdragen ved at være i en glasbox i hele Minecraft. Så det var super nice. Jeg håber i hvert fald, I har nydt den her video her. Hvis I har, så smid gerne en kæmpe like på videoen. Hvis I er nye på kanalen, så skynd jer ned og subscribe. Det vil virkelig være nice at have med. Altså, det vil virkelig, virkelig. I fatter ikke, hvor nice det vil være. Og ja, så håber jeg, vi ses igen med næste video eller på næste livestream. Og husk, venner, der kommer en ny sang ud den 1. september. Det er sammen med Shadis, og det er en virkelig fed sang. Så skriv det i kalenderen i hvert fald. Det håber jeg, I hvert fald har lyst til at gøre. Vi ses i næste video. Hej!